Hej og velkommen til Rundt om Biler, som i dag skal kigge nærmere på den her Hyundai Ioniq 5. Endelig blev det min tur til at køre Ioniq 5, som vel nok er en af de mest omtalte elbiler i 2021. Simpelthen fordi, at man har en elbil, som her lader tosset hurtigt, faktisk helt op til omkring 230 kW. Man har en startpris på 325.000 kroner. Man har en enorm lækker kabine med masser af plads og masser af udstyr. Og alle de her faktorer blev den også anerkendt for her for nyligt, hvor den blev kåret som årets bil i Danmark. Og her blev den jo altså ikke mindre aktuel. Og derfor så vil jeg altså lave en video til jer i dag af Ioniq 5, hvor jeg går igennem alle de forskellige væsentlige punkter. Jeg snakker om de ting, jeg godt kan lide ved den her bil, og jeg snakker også om de ting, jeg mindre godt kan lide. Og så har jeg selvfølgelig også tænkt mig at snakke om søstermodellen Kia EV6, og til sidst skal jeg nok sige, hvilken en af de to, jeg personligt vil have valgt. I året, hvor elbilers indtræffen virkelig har ramt de danske bilkøbere, skal der noget til, for at man løber med allermest opmærksomhed. Her har Hyundai blandt andet imponeret med deres 800 volts opladningssystem, som man har i bilen. Og så har man altså også taget noget opmærksomhed på grund af det her vilde design. Mest af alt ligner det en konceptbil i min optik. Det ligner ikke noget, der er et færdigt produkt, som du kan gå ud og købe med dine egne penge. Men det kan du. Og det synes jeg er ret fantastisk. Også at det mærke, som Hyundai går ud og gør det, som måske førhen har været kendt for at lave sådan lidt kedelige koreanske biler, som man bare har kigget på og tænkt, den er ikke grim, den er ikke pæn, den er ikke rigtig noget. Her har man hos Hyundai, undskyld sprogbruget, bare gået ud og sagt røvhul med Ioniq 5, og så lanceret det her monstrum her. Som på billeder godt kan ligne en bil på en størrelse med en Golf eller noget i den stil. Det er dog helt forkert. Bilen fremstår voldsomt stor i virkeligheden, når man er omkring den. Her til lanceringen kommer Ioniq 5 i 3 forskellige udgaver. Du har en standard range udgave fra 325.000 kroner. Her får man en rækkevidde på knap 400 km. Man får 170 hestekræfter, og det er altså fra et 58 kWh batteri. Men for kun 20.000 kroner ekstra, der opgraderer man sig til en long range, som er den udgave, jeg har med her i dag. Den har et batteri på 72,6 kWh, den har 217 hestekræfter, og så får man altså en rækkevidde på 480 km. Og alene det med rækkevidden gør altså, at man 100% skal give de 20.000 kroner ekstra for en long range udgave. Hvis man så er lidt mere til performance, så kan man også få den her udgave med det store batteri med 4-hjulstræk og 306 hestekræfter i stedet for. Det koster 65.000 kroner at opgradere sig op til den udgave. Og så får man altså også en rækkevidde, der lige er 20 km kortere end long range udgaven. Og så fås Ioniq 5 i 3 forskellige udstyrsvarianter: Essential og Advanced, og så til sidst Ultimate. Standard range udgaven fås kun i Essential og Advanced. Long range udgaven fås i alle 3, og long range performance fås kun i Advanced og Ultimate. Så der er også sådan lidt med udstyr, man lige skal tage forbehold for, når man kigger på prislisten. Men umiddelbart så ligner det bedste køb, altså fra starten af, den her standard long range udgave. Det skal dog også siges, at Hyundai pynser på at lave en helt vild udgave, ligesom Kia har sagt, de gør med EV6'eren, hvor man altså får hele 585 hestekræfter. Den er dog ikke helt klar endnu. Og så er det endnu en gang værd at fremhæve den vildt hurtige opladningstid, man får i Ioniq 5 på de her cirka 230 kW. Der er faktisk test, der viser, at den her bil den kan lade fra 10% til 80% på kun 18 minutter, hvis man finder den rigtige oplader. Og så begynder det altså for alvor at ligne noget. Design er jo en smagssag, men jeg er personligt selv helt vild med designet på Ioniq 5. Jeg synes simpelthen, det er så cool, at de bare er gået ud og sagt, vi laver et eller andet fuldstændig anderledes. De har gjort det godt, synes jeg. Jeg er personligt helt vild med den her bagende med de her baglygter her, der nærmest ligner noget fra et eller andet spil. Forfra bryder jeg mig også vældig godt om designet. Igen har man lavet et lygtedesign, som er ret unikt og som slet ikke ligner noget på en produktionsbil. Men det synes jeg sådan set udelukkende er en positiv ting. Testbilen er udstyret med de opgraderede 20-tommer fælge. De ser godt ud, men de æder altså også lige 30 km af rækkevidden, og derfor så vil jeg altså bare holde den på standardfælgen, hvis jeg skulle bestille en Ioniq 5. Men lad os køre en tur og snakke om, hvordan Ioniq 5 er på landevejene. Inden vi skal ud og køre i Ioniq 5, så vil jeg gerne lige fortælle jer om Rundt om Bilers nye samarbejdspartner. Jeg har nemlig fået Safe ind som sponsor, og her over de næste par minutter, der vil jeg vise jer Safes helt nye produkter. Jeg vil vise jer, hvad de kan, hvad for nogle features de har, og hvorfor
du skal have sådan en her med ud at køre. Og til jer, der endnu ikke har stiftet bekendtskab med Safe, så er det den her danske teknologivirksomhed, som leverer de her intelligente trafikalarmer, som altså sikrer, at vejene derude er lidt mere sikre til os alle sammen. I hver 5. bil i Danmark, der sidder der en Safe trafikalarm, som er med til at lave hele det her store netværk, hvor at vi advarer hinanden mod trafikuheld og potentielle fartkameraer. Og jeg har selv personligt brugt Safe i al den tid, jeg har kørt bil. Og jeg er særlig glad for den funktion, hvor at man lige får et bip, hvis man kommer kørende hen ad en vej, og så der fremme foran er en eller anden bil, der holder i siden af vejen. Det kan være, der sker en trafikulykke. Det kan være, at der er noget vejarbejde eller et eller andet. Så får man lige at vide, om 1,5 kilometer, der er der lige en bil i siden af vejen. Pas lige på. Og nu har man altså hos Safe opdateret trafikalarmen, så den nu er endnu mere moderne, og så den nu har endnu flere gode features, som man kan bruge i hverdagen. Og der er først og fremmest den her Safe Drive Mini, som er en lille kompakt Safe. Man kan se den her. Den koster 99 kroner, og så får man altså den her farveskærm. Hvis man så gerne vil opgradere sig lidt, jamen så kan man købe sig en Safe Drive Pro til 249 kroner, som er den her større Safe, hvor man får en endnu større skærm. Man kan via GPS-data se, hvor stærkt man kører. Du har fået forbedret lyd i den her Safe Drive Pro. Og så med Safe Club Premium abonnementet til kun 25 kroner om måneden, jamen så unlocker man altså alle de her features, hvor man blandt andet også kan gå ind i Apple CarPlay-menuen, hvor at der er en særskilt Safe-app, hvor at den også igen viser med GPS, hvor stærkt du kører. Den igen viser på kortet, hvor langt der er hen til den hændelse, som du er blevet advaret imod. Og så får det ikke engang en løgn, så er der også rutevisning inde i den her Safe-app. Og så er det også vigtigt at sige, at de her Safe ikke kun virker i Danmark. Man har faktisk data i 97 lande, hvor man sammenlagt har over 100.000 faste fartkameraer. Og selve opsætningen af de her Safe trafikalarmer er rigtig, rigtig nem. Når du har købt din Safe, så skal du sådan set bare downloade Safe-appen ned på din telefon, connecte den til Bluetooth sammen med din telefon, og så skal du have den sat op der, hvor du nogle gange gerne vil have den. Der følger sådan en 2 pladsstykker her med, så du både kan have den til at stå her på instrumentbordet, hvis det er det, du helst vil have, og så følger der også en med, så den kan sidde oppe i forruden. Og når du så næste gang kommer ud og kører, så skal du sådan set ikke gøre noget, så længe du har Bluetooth slået til på din telefon. Så sætter du dig bare ud i din bil. Safen siger lige bing bing, bare lige for at orientere dig om, jeg er aktiveret. Og så bliver du altså bare underrettet undervejs, hvis der opstår nogle farlige situationer forude, eller hvis der skulle være en fotovogn. Så hvis du ligesom mig kører i bil og godt kunne tænke dig at få en ekstra sikkerhed undervejs, godt kunne tænke dig at blive advaret om fartkontroller og potentielle farlige situationer forude, så vil jeg altså anbefale, at du går ind og støtter rundt om bil og sponsor. De er med til at sørge for, at jeg kan blive ved med at levere de her gratis videoer til jer, og jeg synes faktisk, at de har fået lavet et rigtig godt produkt. Så kører vi afsted i Ioniq 5, og med det samme der opdager man, at det er en meget komfortorienteret bil. Man har et meget let styretøj, som ikke har den store føling med vejen. Og generelt så er det en afdæmpet oplevelse. Man kan godt høre de her 217 hestekræfter, og så tænke, den er egentlig kvik nok. Og det er ikke fordi den er langsom, men man skal ikke regne med, at det er 217 særlig voldsomme hestekræfter, fordi det er også en tung bil. En ting, der altid er interessant at snakke om ved de her elbiler her, det er deres forbrug og hvor langt de reelt kan køre. Lige nu er det vinter, og der er en relativt lav temperatur, og det plejer jo at gå ud over elbilernes rækkevidde. Testbilen her er en long range med 480 km rækkevidde. Her har man så de store fælge på, så den kun har 451 km rækkevidde. Og realistisk, her, hvor der er de her 2-3 grader, så kan den her bil altså ikke køre meget mere end de her 300 km. Så det er noget, man skal være indstillet på, hvis man vælger Ioniq 5, at den altså har en begrænset rækkevidde om vinteren. Den kompenserer selvfølgelig lidt for det, i og med, at man har den her meget, meget hurtige ladehastighed, men stadigvæk det er noget, man skal være indforstået med, at 300 km, det er der omkring, man skal ligge. Så der er en væsentlig stor forskel fra den her rækkevidde, man bliver lovet i kataloget, og så til den rækkevidde, man i virkeligheden vil opleve, specielt til vintertid. Umiddelbart vil jeg klart sige, at det er den her long range udgave, der er den rigtige. Det er her, hvor jeg synes, man får mest
for pengene. Det her, hvor man får den bedste rækkevidde, hvilket er en meget vigtig ting. Og så synes jeg, at de her 217 hestekræfter passer meget godt til den her bils temperament. Inden vi skal ind og snakke om kabinen, så håber jeg virkelig, at du vil trykke abonner på min kanal. Så får jeg bedre muligheder for at lave de her gratis bilanmeldelser til jer alle sammen. Jeg får bedre muligheder for at låne bilerne så hurtigt som muligt, så jeg kan være først ude med det nyeste. Og så giver det mig selvfølgelig også den ekstra motivation til at blive ved med at lave de her videoer og blive ved med at få kvaliteten til at blive bedre og bedre. Tak. Og kabinen i Ioniq 5 ligner heller ikke noget, vi tidligere har set fra Hyundai. Den er bygget op på en fuldstændig anden måde, og der er en rummelighed herinde, jeg sjældent har oplevet i andre biler. Testbilen her, det er en advanced udgave, og i en advanced udgave, der får man de her læder lookalike sæder med, som i testbilen er helt lyse. De ser fantastisk godt ud, synes jeg. Jeg synes personligt, der er alt for få biler, der bliver lavet i dag med lyskabiner. Jeg kan ekstremt godt lide det. Det giver sådan et dejligt lys, i stedet for det der fuldstændig sort. Og så synes jeg faktisk også, man sidder fantastisk godt i de her sæder her. Og i advanced-udgaven, der bliver de også elektronisk justerbare. Man skal lige op i en Ultimate for at få memory med i sæderne. Der får man så også nogle helt andre sæder. Så har man de her 2 skærme her, som begge to er på 12,3 tommer. De er med som standard. Den her skærm herover er flot og stor. Den responderer med det samme, man trykker på den. Og jeg synes generelt, der er noget fin grafik på den. Der er desværre ikke trådløs Apple CarPlay med i Ioniq 5, der skal du bruge stik. Hernede under er der en klimaanlægsbetjening, som er sådan halv analog. Det er altid klimaanlægsvisning, der er hernede, og det synes jeg faktisk er en okay løsning. Lidt mærkeligt er det dog, at betjeningen til sædevarmen og ratvarmen, den er her inde i en menu på infotainmentskærmen. Ellers så har man den her digitale instrumentering, som er rigtig stor, rigtig fin. Udover det, så er der ingen kortvisning herinde overhovedet. Det er et kæmpe problem ved Kia Hyundais digital instrumentering, synes jeg, at der ikke er kortvisning. Det er der bare ikke. En ting, der dog er værd at fremhæve, er det head-up display, man får med i advanced-udgaven. Det står rigtig skarpt, og der er en god, stor visning ude på vejen. Så har man det her rat her, som meget specielt ikke har Hyundai-logoet på. Der er kun sådan 4 prikker i stedet for. Og så har du de her digitale knapper her på rattet også. Det er nogle af de bedste digitale knapper, jeg har brugt. Så går det andet, selvom jeg nu hellere bare vil have haft helt normale knapper. Når det kommer til kvaliteten inde i kabinen, jamen, så er den overordnet fin, synes jeg, i forhold til, at man tænker, at den her bil koster 325.000 kroner. Der er ret mange forskellige materialer herinde i kabinen, men jeg synes, det er nogenlunde. Hvis vi skal snakke udstyrsvarianter, så synes jeg faktisk, at Essential er udstyret rigtig pænt fra standard. Du får alle de her flotte LED-lygter. Du får de 2 flotte digitale instrumenteringer. Du får trådløs Apple CarPlay. Du får adaptiv fartpilot med stop and go. Du får bakkamera, nøglefri adgang, varmet i rat og så videre. Der er masser af godt udstyr i den fra standard i Essential. Og det synes jeg sådan set også giver grundlag for, at man sagtens bare kan vælge Essential, hvis man ikke ønsker at putte flere penge i sin Ioniq 5. Så kan man give 35.000 kroner ekstra, og så kommer man op i en Advanced, som vi sidder i her. Så får man elbagklap, man får de her rigtig flotte sæder, man får head-up display, man får elektrisk justerbart forsæde. Og du får den her kørselsassistent, hvor bilen den kan holde sig selv inden for stregerne. Og det er faktisk også en level 2 motorvejsassistent, så den også selv kan skifte vognbane, hvis du bare aktiverer blinklyset. Det er også rigtig cool. Så kan du tage den hele vejen op i en Ultimate. Så får du 360 kamera, du får køl i sæderne, du får Bose-anlæg, du får memory-sæderne, og du får glastag. Den udgave koster 25.000 kroner ekstra, og det er faktisk en rigtig god pris, synes jeg. Jeg synes, prisen på de der 60.000 kroner fra at gå fra laveste udstyrsvariant op til højeste udstyrsvariant er en nogenlunde forskel, især når man ser, hvor meget man egentlig får i den øverste udstyrsvariant. Og her på bagsædet af Ioniq 5 er den også virkelig værd at snakke om. Man har jo den her akselafstand på hele 3 meter, som giver den enormt meget benplads her på bagsædet. Jeg sidder her bag ved mig selv, og der er masser af plads op til sædet foran, og det samme det gælder faktisk i hovedhøjden. Hvis jeg så rykker herover på midtersædet, jamen så sidder man nogenlunde, men det er ikke sådan, at man sidder godt her. Det er dog værd at bemærke, at der ikke er en slags kardangtunnel hernede i midten, så der er altså et helt fladt gulv heromme. Det er også en fordel. Og så får man faktisk oven i købet også elektrisk justerbare bagsæder i Ultimate-udgaven. Det er noget, der normalt hører til i en Mercedes S-klasse, hvis man propper en stor udstyrspakke i sådan en. Men her i Ioniq 5, der får du det altså også i den øverste udstyrsvariant. Det er imponerende.
Rummeligheden fortsætter dog ikke heromme i bagagerummet, som virker en anelse småt. I hvert fald hvis man er vant til at køre Volkswagen Passat eller Skoda Superb, så skal man vende sig til, at bagagerummet er væsentligt mindre. Der er det plads, I ser her, og så er der altså også en smule plads hernede under gulvet. Men det er altså ikke verdens største bagagerum, specielt også fordi, at den skråner på den her måde, så man ikke kan fylde helt op i højden herude i enden. Elektrisk bagklap følger med fra Advanced udstyrsvarianten. Og så når vi får lukket bagklappen, så viser der sig et problem ved Ioniq 5, i hvert fald ifølge mig. Og det er, at man ikke har sat en bagrudevisker på. Det er noget, der undrer mig helt vildt. Man har brugt ufattelig lang tid og mange ressourcer på at bygge den her bil hos Hyundai. Fået lavet et højteknologisk, nærmest vidunder af en bil, men en bagrudevisker blev der ikke plads til. Måske er det på grund af designet, jeg ved det ikke, men jeg synes, det er irriterende. Heldigvis er der blevet plads til et frunk ude foran, hvor man kan have sine ladekabler. Man skal desværre åbne det inde i bilen, man kan ikke åbne det via nøglen. Men der er et frunk herude, som har en rigtig fin størrelse faktisk, hvor man kan have sine ladekabler og sådan nogle ting. Værd at bemærke er det, at det her frunk er mindre i den firehjulstrukne long range performance udgave. Adaptiv fartpilot er standard i Ioniq 5, så det behøver man ikke tænke på at skal have ekstra. Og så hvis man vil have den her motorvejsassistent level 2 selvkørende funktion, så skal man lige op i advanced udgaven. Og det er selvfølgelig en fed feature, og noget der i hvert fald også trækker i retningen af, at man har lyst til at vælge advanced udgaven. Jeg synes, det er en fin nok assistent, man finder her i Ioniq 5. Den er sådan lidt hurtig til at bip, men sådan er de koreanske biler typisk. Jeg ved ikke hvorfor, men de er bare glade for at bippe løs. Ellers så er det en komfortabel bil at trille afsted i. Jeg synes, niveauet af støj herinde i kabinen er til at holde ud. Det er ikke klasseledende, det er heller overhovedet ikke det værste, jeg har oplevet. Den ligger sådan et godt sted lige i midten. Undervognen er faktisk kalibreret fint til min smag. Jeg synes sådan set ikke, at der er noget i vejen med den. Og der er selvfølgelig også der er faktisk 3 forskellige kørefunktioner i Ioniq 5. Du har Eco, du har Normal og du har Sport. Og når man så sætter den op i sport, så er det altså ikke fordi, at den render fra en decideret. Men den bliver da lidt mere aggressiv på speederresponsen. Styretøjet bliver faktisk ikke rigtig tungere. Det er stadigvæk det her meget lette styretøj, nærmest føles som det, man finder i et videospil. Så Ioniq 5 er ikke nogen køreglad bil. Det kunne jeg også sige med andre ord. Der kører EV6'eren altså lige lidt bedre, i hvert fald ifølge mig. Så er min anmeldelse af den her Ioniq 5 ved at være over. Og jeg forstår faktisk godt, hvorfor den her bil den har vundet årets bil i Danmark. Det er en elbil, som giver rigtig god mening. Først og fremmest har man en rummelig bil til en god pris med en masse lækkert udstyr. Hvis man så kigger på dens egenskaber som elbil, så kunne rækkevidden godt have været en smule bedre. Men når man så holder det op mod, at ladetiden er så god som den er, så resulterer det altså i et helhedsbillede af en ret imponerende og højteknologisk bil. Jeg lovede i starten af videoen, at jeg vil sætte den op mod EV6 her til sidst og sige, hvilken en af de 2 biler jeg vil vælge. Der er ingen tvivl om, at jeg synes, at EV6 kører en smule bedre end Ioniq 5. Ioniq 5 er noget mere afslappet i det, og der er sådan lidt mere morfar over den, forstå mig ikke forkert. Men i sidste ende, når man kigger på hele den samlede pakke, når man kigger på det fede design og den lækre kabine i Ioniq 5, så vil jeg altså klart vælge den her. Så hvis man står i et elbilskøb, man vil gerne betale de her cirka 400.000, måske gerne lidt mindre, jamen så er Ioniq 5 altså en af de absolutte bedste bud på markedet lige nu overhovedet. Tak for at se med på den her video. Hvis du kunne lide den, håber jeg, at du vil give den et like, og så håber jeg selvfølgelig, at du vil abonnere på min kanal. Tak for i dag.